farvel. Rundt om hjørnet i ro og mag har Bing fundet noget i dag. Der sidder noget på min farveflop. Du har fundet en ballon. Fjollet flop. Det er da ikke en ballon. Ballonger er store. Ja, men de starter med at være små. Den skal have lidt for at blive større. Flop, det virker ikke. Okay. Så. Jeg skal lige binde knude. Afsted flyver den. Hvor er den blevet af, Flop? Hmm? Det er ballonen. Kan du sørge for, at ballonen bliver ved med at være stor? Ja. Hvis du venter, til jeg har bundet en knude, så bliver den ved med at være stor. Den siger goddag. Hvad med at vi giver den et ansigt? Dut. Den har godt nok et flot smil. Goddag. Goddag, ballon. Den taler med mig. Pas på, Bing. Den kan godt sige. Bang. Men ballon kan godt lide det. Boing. Boing, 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 boing. Pas på, Bing. Husk nu, den kan godt sige bang. Whoop. Må jeg prøve? Man skal være whoop. Forsigtig. Whoop. Med balloner. Whoop. Whoop. Aha. Whoop. Se, Flop! Rolig, Bing. Den kan godt sige bang. Hvad? Hvor er min ballon? Den kunne måske ikke lide at blive sparket, Bing. Kom ned, ballon. Jeg sparker dig ikke. Goddag, ballon. Se, Flop. Jeg har en kæmpe stor numse. Det må man sige. Det tror jeg ikke, ballonen kan lide, Bing. Jo, det kan den godt. Bing! Er du okay, Bing? Au! Det var meget højt. Hvor er ballonen? Da du hoppede op og ned på den, så er ballonen bang. Værsgo. Det er ikke min ballon. Kan du gøre den stor igen, Flop? Desværre ikke, Bing. Den sagde bang. Jeg vil have den tilbage. Det kan du ikke få, Bing. Den sagde jo bang. Og når ballonger siger bang, kan de ikke pustes op igen. Lige meget, hvor meget man prøver. Må jeg beholde den? Selvfølgelig. Lad os finde et sted, hvor vi kan lægge den, så du ikke glemmer den. Den kan ligge i min farvelkasse. God idé, Bing-kanin. Lad os hente din farvelkasse. Bare rolig, ballon. Du må gerne bo i min farvelkasse. Sådan der. Se alle tingene, vi har sagt farvel til. Her er min sorte bil. Den mistede alle hjulene. Farvel, bil. Her er hoppet til salathovedet, man kan trække op. Men det virker ikke længere. Farvel, salathoved. Og her er min pingvinpind, der kan tegne alle farver. Men nu er den løbet tør for blæk. Farvel, pingvinpind.
Oh, ballonen får det godt dernede. Og jeg kan tage den op lige, når jeg vil. Ja da. Farvel, ballon. Farvel, ballon. Skal vi tegne ballon, så du kan huske, hvordan den så ud, før den sagde bang? Ja, jeg vil tegne den her. Husk nu ansigtet. Det er godt nok et flot smil. Se, Flop. Jeg tegner min sorte bil, Hopsis salathoved og min pingvinpind. Og der er min ballon. Hvad laver den? Den flyver op, op, op og op. Er du klar til at sætte farvelkassen på plads, Bing? Jeps. Det er jeg glad for, Bing Kanin. Jeg fandt et ballon, og Flop pustede den helt op. Og den var rigtig god at lege med. Men da jeg sagde boing, boing, kunne den ikke lide det. Og så sagde den... Når balloner siger bang, kan man ikke få dem tilbage. Heller ikke, hvis man prøver at puste dem op. Så ballonen skal ned og bo i min farvelkasse. Hvis man ødelægger noget, man er glad for, kan man putte det ned i en farvelkasse. Der ligger tingene godt, og så glemmer man dem heller ikke. En farvelkasse? Det er en ting for Bing. Farvel. Klodser. Rundt om hjørnet i ro og mag, leger Bing med klodser i dag. Hvad bygger du, Bing? Et tårn, der er lige så højt som mig. Lige så højt som dig? Jamen så får du brug for flere klodser. Hej så, Flop. Hej, Coco. Hej, Charlie. Jeg har nye tusser i min taske, og de kan tegne med glimmer. Og jeg har alle farver, men jeg kan altså bedst lide den lille. Vil du se dem? Åh, hvad er det, Bing? Det er klodser. Åh, dem kan jeg godt huske. Da jeg var lille, var de mine. Åh, må jeg være med, Bing? Men jeg skal altså bruge den klods som tårn. Åh. Er der ikke klodser nok til jer begge to? Værsgo, Bing. Den er til dit tårn. Mange tak, Flop. Jeg vil lave en regnbue, og den skal starte med den flotte lilla. Lilla er min yndlingsfarve. Det tårn er næsten høj end dig, Flop. Er det næsten lige så høj som mig? Ikke endnu. Du skal bruge flere klodser. Og så er den mørkeblå. Yndlingslilla mørkeblå, blå og grøn og siden gul. Alle farverne, de må være i min regnbue. Her. Så. De tårn er en smule ustabilt. Er det lige så højt som mig nu? Næsten lige så højt, Bing. Blå. Grøn. Og så god. Du skal ikke kigge på den, Charlie. Man skal bygge med klodser, ikke spise dem. Titterbø. Det er altså ikke den rødes tur endnu. Rød skal være den sidste i min regnbue. Og jeg har kun nået til orange. Flot orange og så rød, ligesom solens morgenglød. Alle farver er at skue i min fine regnbue. Rød, orange, gul, grøn, blå, mørkeblå, lilla. Hvad så med nu? En klods mere. Så er det lige så højt som dig, Bing. Kun én klods mere. Nu mangler jeg kun den røde klods. Hvor den røde klods blevet af? Charlie har den. Ikke tykke på den, Charlie. Squee. I slip, Charlie. Her, du kan få Squee. Jeg skal bruge den røde klods til min regnbue. Men jeg skal bruge den til at bygge mit tårn færdig. Han vil ikke give slip. Han vil aldrig give slip. Kun hvis vi får ham til at grine. Se her, Charlie. Alle farver er at skue i min fine regnbue. Det her får ham til at grine. Charlie. Bæh. Charlie er ret glad for Titte Burbing. Men hvis du vil have klodsen tilbage,
har vi brug for noget, der virkelig får ham til at grine. Jeg har det. Der er noget, der altid får Charlie til at grine. Se, Charlie. Charlie, se! Så. Så for søren. Åh, mit tårn. Det var ikke bygget færdigt. Det var næsten lige så højt som mig. Og du ødelagde det. Men det virkede. Vi fik den tilbage. Og nu er min regnbue færdig. Hey, bing. Det er ikke i orden. Mit tårn. Du ødelagde min regnbue. Stop, nu skal jeg starte helt forfra igen. Så. Jeg troede, vi skulle lege med klodserne. Ikke skændes om det. Jeg vil gerne bygge en regnbue. Og hvad så med mig? Jeg vil bygge et tårn. Præcis. Skal vi ikke bygge begge dele? Men vi kan ikke bygge en regnbue og et tårn, Flop. Der er ikke klodser nok. Er du sikker? Hvad med, at vi bygger et nyt tårn sammen? Åh, det kunne jo være et regnbuetårn. God idé, Coco. Se, Bing. De lille skal stå her. De mørkeblå skal stå her. Der skal din klods stå, Bing. Det er jo slet ikke ligesom et tårn, Flop. Nej, ikke endnu. Så er det blå, ligesom i regnbuen. Jeg er med. Så er det grøn. Og så er det guls tur. Ja, gul. Orange. En klods mere. Og rød. Det er en helt perfekt regnbue. Se, den starter med rød, så orange, gul, grøn, blå, mørkeblå og lilla. Se, Flop. Vores tårn er lige så højt som mig. Det er jeg glad for, Bing Kanin. Det er et meget flot regnbuetårn. Charlie vil have den røde klods tilbage. Kom her, Charlie. Lad os gøre det igen. Igen! Hej, jeg byggede tårn, og det var næsten lige så højt som mig. Og det er meget højt. Men så væltede Coco det, og jeg blev meget vred. Og så ødelagde jeg Cocos regnbue. Og så blev Coco også vred. Men så byggede vi et regnbuetårn sammen, og vi væltede det også sammen. Og det var sjovt. Jeg kunne rigtig godt lide mit tårn, men det var faktisk sjovere at bygge regnbuetårnet sammen med Coco. At lege sammen er en ting for Bing. Lad os gøre det igen! Skyggen. Rundt om hjørnet, i ro og mag, er Bing og hans skygge klar til at lege i dag. Flop! Hæ? Flop, min skygge kom ud for at lege. Åh? Se! Han er forsvundet. Forsvundet? Hvorhen? Jeg skal nok finde ham. Okay. Aha! Jeg har fundet ham, Flop. Aha. Nu er han væk igen. Skal vi ikke begge to prøve at lede efter ham? Der var du. Må du ikke lade ham slippe væk, Bing. Se, Flop. Der er min skygge. Og der er din. Den gør det samme som mig. Skygger er virkelig gode til at kopiere bevægelserne. Goddag, lille skygge. Nu er han ikke så lille længere. Nu er min skygge også blevet stor. Min dans krumper. Jeg er helt skrumpet. Da. Nu skal vi lege en ny leg. Okay. Skal vi ikke lege
Skyggefange. Så skal du være monster. Så skal du løbe efter mig og prøve at fange en skygge. Jeg skal fange din skygge. Du kan ikke fange mig, skyggemonster. Jo, jeg kan. Stop væk. Solen kan ikke se os. Lad os gå herud. Der er den jo! Skyggemonstret! Hvor fik jeg dig? Nu er det mig, der skyggemonstret! Skyggemonstret kommer og tager mig! Nu kommer jeg og tager dig! Se, nu er dit skygge blevet væk. Ja, det er den da også. Se, Bing. Det er godt nok en stor sky. Solen kan ikke se os, når skyen hænger deroppe. Gå så væk, sky. Nu puster jeg dig væk. Okay. Jeg tror ikke, det virker, Bing. Men det er stadig min tur til at være skyggemonsteret. Jeg tror snart, at det begynder at regne, Bing. Kom så, Bing. Lad os gå indenfor. Nej! Jeg vil lege skyggemonster. Hurtigt. Lad os gå ind. Nej, det vil jeg altså ikke. Kom nu. Vi bliver helt gennemblødt. Nej. Prøv lige at se en gang. Flop. Min skygge er stadig derude. Og nu bliver den helt sikkert både kold og våd. Din skygge sørger altid for at være i nærheden af dig, Bing. Så den kan ikke være udenfor, når du er herinde. Hvor er den? Tja, hvis vi skal finde den, så skal lyset kunne se dig. Nå. Min lommelygte! Yep, der er masser af lys i den. Se, Flop, der er den skygge. Den er lige bag dig. Goddag igen, skygge. Hvor er min skygge, Flop? Tja. Lad os lide. Jeg vil altså finde ham. Okay. Skygge. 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 Hvor er du? Skygge. Bing? Nå. Jeg kan ikke finde ham, Flop. Se. Han er lige bag ved dig. Min skygge er lige der. Ja, nemlig. Nu hvor lyset kan se dig, så kan du se din skygge. Dun-dun-dun! Det er mig, der skyggemonster! Det var flot, Bing-kanin. Hej, Flop og jeg lader skyggefange. Det var sjovt. Men da det var mig, der skulle være monster, så kom der en stor sky, og det begyndte at regne. Så jeg var nødt til at efterlade min skygge i regnen, og det kunne jeg ikke lide. Men Flop havde en lommelygte, og når lyset kunne se mig, så kunne jeg finde min skygge igen. Din skygge følger altid efter dig, uanset hvor du er. Men husk nu, hvis lyset ikke kan se dig, så kan din skygge ikke komme ud og lege. Skygger, det er en ting for Bing. Og nu er jeg skyggemonstret. En gave til Sula. Rundt om hjørnet, i ro og mag, laver Bing noget til Sula i dag. Breve! Værsgo! Det her til dig, Bing. Til mig?
Er det fra Sula? Lad os åbne det og kigge. Det her brev er fra Sula. Det er fra Sula. Der står til Bing. Kærlig hilsen, Sula. Hvor er jeg glad for det. Må jeg også lave et kort til hende? Selvfølgelig. Og så kan du give hende kortet, når vi skal derover og lege. Okay. Nå, hvad skal vi så bruge? Noget pap. Lyserød. Sula kan godt lide lyserød. Og nogle farveblyanter. Og noget til at dekorere kortet med. Og vi skal også huske limen, så vi kan lime det hele fast. Hop. Farveblyanter. Hvad er det, du tegner, Bing? Mig. Og Sula. Og en magisk fe, tror du, stav til Sula. Sula kan godt lide feer. Sådan. En magisk fe, tryllestav. Det kort bliver Sula glad for. Skal der mere på? Glimmerpinden. Sula elsker glimmerpinden, for hun limer altid sådan fast på en spilver. Det har du da ret i. Her er limen. Og så lidt glimmerpinden. Sådan. Det her bliver Sula glad for. Ja, nemlig. Nå, nu har vi tegnet en tegning og klistret glimmerpinde på. Hvad skal vi så nu? La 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 la. Pasta jer. Sula elsker pasta. Ja. Tror du, at Sula bedst kan lide sommerfuglepastaer eller pastaskruer? Sommerfugle. Sula elsker sommerfugle. Mange tak, Flop. Mere lim. Så og så, Bing. Man behøver ikke putte så meget lim på. Sådan. Limen er ikke tør endnu, Bing. Pastaerne glider, Flop. Vi lægger lige kortet ned, indtil limen er tørret lidt. Så, nu går det bedre. Bliver pastaerne så siddende nu? Jep, nemlig. Bliv der, pastaer. Det her bliver Sula glad for. Og hvad skal vi så nu? Kan Sula lige fjer? Ja, fjer. Er der et gul fjer, som dem kyllingerne har? Jep, her er der en gul fjer. Mere lige. Ham. En fjer til mig, og en fjer til Sula. Fjer. Fem. Færdig! Det er et meget flot kort, Bing. Er det færdigt? Jep. Kan vi aflevere det til Sula nu? Er linen tør nok? Jep. Den er tør nok. Så går vi. Lige et øjeblik, Flop. Vi har glemt at sætte en juvel op på Sulas tryllestav. Det har vi også. Sulas tryllestav skal have en juvel. Lad os finde en. Den her. Jeg er helt sikker på, at Sula kan lide den her. Limen er gået i stykker, Flop. Jeg henter lige noget mere lim. Her skal du se. Mere lim. Mange tak, Flop. Der kommer ikke noget lim ud, Flop. Skal jeg prøve at hjælpe dig? Nej, jeg kan altså godt selv. Nej! Nu er der lim ud over det hele. Hop. Jamen dog. Der er sørme lim over det hele. Flop. Nu er det helt ulækkert. Det er altså ikke ulækkert, Bing. Det er bare klistret. Ja, hvis man trykker for hårdt på limen, så kan sådan noget ske. Men det gør ikke noget. Nu kan Sula ikke lide kortet. Måske er vi bare ikke færdige endnu, Bing. Er der noget andet, som Sula kan lide? Noget, vi kan komme på alt den lim? Hun kan også godt lide glimmer. Ja, lad os komme glimmer på.
Okay. Her er noget glimmer. Åh, oh, forsigtig, Bing. Glimmer! Er det færdigt? Ja. Ah. Se, Flop. Åh, hvor er det bare flot. Jeg tror, at Sula vil elske det. Mm. Hvor er du dygtig, Bing Kanin. Lad os skynde os hen og give det til Sula. Ja, nemlig. Sula havde lavet et kort til mig, så jeg lavede også et til hende. Og jeg kom pastaer og glimmerpinde og juveler og fjer på det. For Sula kan nemlig godt lide alle de ting. Men så sagde limen... Og det var helt ulækkert, og det gjorde mig trist. Men så dækkede jeg altså bare limen med glimmer. Og så blev det faktisk helt vildt flot. Hvis du synes, det kort er ulækkert, så er det måske bare, fordi det ikke er færdigt endnu. At lave et kort, det er en ting for Bing. Og jeg elsker det! Hula hop-ringen. Rundt om hjørnet i ro og mag, lærer Bing noget nyt i dag. Oh. Hej, Bing! Oh. Se, hvad jeg har! Hej, Coco! Goddag, Charlie! Hop! Værsgo, Charlie! Hvad er det? Det her er Holly Hula Hop, og jeg kan lave mange hulaer med hende. Se, Bing! Hula, hula, hula! Det var så tre hulaer. Det var fint. Men jeg lavede 7 derhjemme. Må jeg prøve? Ja, jeg viser dig det. Først skal man stå sådan her. Yep. Og så drejer man hula hopring og gør sådan her. Hula, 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 hula. Så er det mig. Hula. Så, først fremad og bag. Bing, det er en hula hopring. Det er altså ikke en dansering. Og det er også en hoppering. Hoppe, hoppe, hoppe. Ja, det er svært at hula af. Prøv at se igen. Hula, en, hula, to, hula, tre, hula, fire, fem, seks, syv, otte. Otte! Det er min nye rekord. Må jeg prøve? Her, Bing. Jeg vil også klare 8 hulaer. Vent! Jeg kan godt! Jeg kan godt! Ja, du kan. Her. Prøv en gang til. Det er svært. Det var også rigtig svært for mig engang. Jeg blev bare ved med at prøve og prøve. Og så... Tada! Så kunne jeg pludselig hula, hula, hula. Coco har ret, Bing. Er du klar til at prøve igen? Du skal ikke spise Charlie. Charlie vil også prøve hulahopringen. Beklager, Charlie. Man skal kunne stå op for at lege med hulahopringen. Forstår du det? Han kan kravle igennem den. Kravle igennem tunnelen, Charlie. Det er Charlie-tog. Fut, fut. Charlie kan godt lide det, Ben. Han tror, at det er en tunnel. Ja! En tunnelring! Jeg har det, Coco! Lad os lave hulaer sammen! Ja! Jeg kan vise dig, hvordan man gør det, Bing! Bing! Du læner dig den forkerte vej! Gør ligesom mig! Hula, hula, hula! Okay? Er du klar til at prøve igen, Bing? Ja! Nu har jeg styr på, hvordan man gør Flop! Hula! Hula, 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 sådan, hula, hula. Jeg kan godt. Hula, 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 hula. Se du, så du mig lige, Flop? Ja, jeg så dig godt, Bing. En, to, to hulaer. Jeg har lært dig, hvordan man hulaer, Bing. Se mig lige en gang. Hula, hula, yay! Er du okay, Bing? Bing! Se, hvad du har gjort ved Holly.
Åh, nej. Åh, nej. For søren da. Jeg var så glad for Holly Hula Hop. Åh, det er jeg ked af, Coco. Jeg ødelagde den ikke med vilje. Jeg ved godt, det ikke var med vilje. Men den er stadig ødelagt. Flop kan måske lave den. Kan du lave den, Flop? Ja, lad os se en gang. Jeg tror desværre ikke, jeg kan reparere den mere end det her, Bing. Nu kan jeg ikke hula'e mere. Det var en skam, Coco. Det ser ud til, at Charlie stadig kan lege tunnel med den. Skal jeg lige tjekke, om den stadig kan være en hoppering? Det kan den. Holly er stadig god som en hoppering, Coco. Du har ret. Hoppe. Hoppe. Prøv en gang, Coco. Okay. Hoppe. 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 Jeg kan gøre det rigtig hurtigt. Super flot hoppet, Coco. Hvad med det her? Flop, du er shippermanden. Du er god til at shippe, Flop. Hvad siger I til at prøve? Du må gerne prøve først, Coco. Tak, Bing. Det var pænt af dig, Bing Kanin. Shippe. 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 Jeg var god til at shippe. Jeg kunne godt lide at hula af. Men jeg elsker at bruge den som shippering. Og som hoppering. Ja, Charlie. Og som tunnelring. Kom så, Charlie. Hej. Coco havde sin hula hopring med. Og man skulle gøre sådan her. Hula. Hula. Og det var svært. Charlie og jeg fandt på andre ting, man kunne bruge den til. Som hoppering. Og tunnelring. Så sagde hulahopringen knæk. Og ikke engang Coco kunne hula af med den længere. Og så blev jeg trist. Men så legede vi de andre hulahop-lege sædet. Og så kunne vi have det sjovt og lege og lege og lege. En hulahopring, det er en ting for Bing. Hula! Hula! Soppebassinet. Rundt om hjørnet i ro og mag skal Bing ud og soppe i dag. Sula! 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 Det er mig! Jamen hej med jer. Der er nok nogen, der er travlt. Ja, det er mig. Vi skal over til soppebassinet. Kom nu, Sula. Hej, Bing. Jeg har fået en ny bold, og jeg skal lege med den i vandet, så det siger plask. Jeg har dykkerbriller med. Det har du sørme også, Bing. Og hvad med dig, Flop? Hvad har du med? Jeg har taget en frokostkurv med. Må jeg se? Selvfølgelig. Juice, vindruer. Og super lækre mader. Og gulerødder. Og lækre hvedekiks. Og jeg har bagt nogle friske gulerodsbagels til jeres soppebassinstur. Mange tak, Emma. Gulerodsbagel. I skal ned i kurven. Mums, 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 mums. Mange tak, Emma. Det var da så lidt, Flop. Nu skal vi afsted. Ja, kom så. Lige et øjeblik. Der er altid rigtig, rigtig mange nede ved soppebassinet. Så I to bullerbasser skal sørge for, at I kan se Flop og at han kan se jer. Ja, okay, okay, Amma. Lige et øjeblik. Det er forbudt at løbe i bassinet, okay? Okay. Okay. Nu skal vi altså afsted, Bing. Kom nu, kom nu, kom nu. Kom så. Lige et øjeblik. Amma. Men det vigtigste er det hele. Det er altså forbudt at tisse i vandet. Jeg kunne ikke finde på at tisse i vandet. Jeg skal nok lade være. Farvel med jer. Farvel, Amma. Farvel, Amma. Farvel, Amma.
Kom nu, vi skal afsted. Jeg elsker bare at soppe i bassinet. Og når vi kommer derhen, så vil jeg plaske med min nye bold nede i vandet. Og jeg skal have mine dykkerboller på. Og jeg vil tage mine dykkerboller på nu. Du ser sjov ud, Bing. Dykkerbrille, Bing. Du er helt blå, Sula. Nej, jeg er ej. Og træerne er blå, og græsset er blåt, og selv du er blå, Flop. Kom nu, Bing. Vi er der næsten. Skynd dig lidt, Flop. Kom så. Se. Hvad står der, Flop? Der står, at du ikke må plaske med din bold i bassinet, Sula. Men jeg vil altså gerne plaske med min bold. Plisk, plisk, plask. Okay. Flop, hvad betyder det her? Ciao. Det ved jeg godt. Vi må ikke løbe. Det har Amma allerede sagt til os. Det er rigtigt. Prøv lige at se den der. Mums, mums. Og det betyder, at man ikke må spise i bassinet, Bing. Men hvad så med vores frokostkur, Flop? Bing, man spiser jo ikke frokost nede i vandet. Man spiser frokost ved siden af. Ja. Du vil vel ikke have, at din gulerodsbagels bliver helt våd nede i bassinet, vil du? Og for resten, hvis der kommer mad ned i vandet, så bliver det helt blæ. Okay, så. Det er forbudt at plaske, forbudt at løbe og ikke noget blæ. Er det sådan der? Det er forbudt at tisse i vandet. Okay. Så. Så er det nu. Hvor er alle de andre henne? Flop. Se. Jamen dog. Nej. Hvor er vandet henne? Jeg tror, der er nogen, der har glemt at komme vand i bassinet. Nu kan vi ikke lege i soppebassinet. Vi kan slet ikke have det sjovt. Jeg ville have haft mine dykkerbriller på i vandet. Det er overhovedet ikke sjovt nu. Er du sikker? Vandet er her ganske vist ikke i dag. Men bassinet er her da. Bing, man må ikke lege med badebolden nede i soppebassinet. Det er plasker. Jamen, der er jo ikke noget vand. Nej. Man kan ikke plaske, hvis der ikke er noget vand. nej. Må man så sløbe, Flop? Ja. Man kan ikke glide, når der ikke er noget vand. Ui! Bing, grib! Grib! Jeg greb den! Er det ikke blevet frokosttid? Må vi så spise nede i soppebassinet? For der er ikke noget vand, så maden bliver ikke... Det er en god idé, Sula. Jeg elsker soppebassinet, når der ikke er vand i. Det er meget sjovere. Tja, det var heldigt, vi tog herhen, da der ikke var vand i bassinet. Nå, hvem vil have en sandwich? Mig! Det vil jeg! Det vil jeg! Mig, det vil jeg! Mums! Gulerodsbagel. Hej. Sule og jeg skulle hen til soppebassinet. Og vi glæder os. Og jeg har fået nye dykkerbriller. Men da vi kom derhen, var der slet ikke noget vand i bassinet. Og det gjorde os triste. Men Flop sagde, at vi stadig kunne lege i bassinet. Og vi spiste endda vores frokost nede i soppebassinet. Hvis man ikke kan gøre det, man egentlig har planlagt, så kan man lave noget andet. Og nogle gange, så er det bedre. At lege i et helt tomt soppebassin, det er en ting for Bing. Men man må stadig ikke tisse i bassinet. Tæppet. Rundt om hjørnet i ro og mag. Har Bing virkelig haft travlt i dag? Rap. Rap. Okay, Bing. Så er badet overstået. Rap. Har du fået pyjamas på? Rap. Og hvad mangler vi så? Tæppet! Tæppet? Er du sikker? Jeg troede, vi skulle børste tænder efter pyjamasen.
Tæppet. Jeg skal bare lige kramme det en gang, Flok. Oh. Og det er så blødt. Ja. Og det dufter dejligt. Ja, det gør jeg det. Jeg elsker virkelig mit tæppe. Det er så dejligt blødt. Vil du prøve mit tæppe, Flop? Og jep, det er meget blødt. Dejligt blødt. Er badet overstået? Jep. Er pyjamasen på? Jep. Har du tæppet ved hånden? Jep. Er alting dejligt og blødt? Jep. Hvad skal vi så nu? Hoppeti whoosh. Hoppeti whoosh. Jep. Hoppeti skal også gøre sig klar til at komme i seng. Skal han det? Og se, han har også et tæppe ligesom mig. Ja, nemlig. Hans kappe er hans tæppe. Åh, dejlig blødt. Her skal du se, Hoppeti. Nu kan du kramme dit tæppe. Har dig og Hoppeti ikke glemt det eller andet? Åh, tænderne! Jeg har ikke børstet mine tænder, Flop. Måske kan Hoppeti og dig sige whoosh ud på badeværelset og børste jeres tænder sammen. Okay. Hoppeti. Ding. Hvad er der? Nu skal du se. Så. Hoppeti. Whoosh. Whoosh. Du skal sidde her. Er du klar? Jeg kan gøre det selv. Ikke brug for meget. Bare en lille smule er nok. Spyt. Skyld. Det var flot, Benkanin. Nu er det altså Hoppetis tur. Okay. Ding! Det var flot, Hoppeti. Din tænder er rene og fine. Yep. Nå. Bad? Yep. Pyjamas? Yep. Tæppekappen på? Yep. Er Hoppeti huset færdig? Yep. Er tænderne børstet? Yep. Hvad mangler vi så? Jeg skal altså tisse nu. Okay. Er du færdig? Yep. Flop. Hvad er der galt? Mit tæppe er blevet helt vådt. Tæppet er blevet helt vådt. Du skal tørre det, Flop. Det går ikke, Bing. Tæppet har været nede i toilettet, så nu er det blevet beskidt. Jeg skal have tæppe på, når jeg skal ind og sove. Det ved jeg godt, Bing. Men tæppet skal altså først i vaskemaskinen. Nej! Jeg vasker tæppet, imens du sover. Og så er det helt rent og tørt igen i morgen tidlig. Men jeg skal bruge mit tæppe. Det er sengetid. Og jeg skal sove med det. Det ved jeg godt, Bing. Sengetid er tæppetid. Hop! Måske vil Hoppeti gerne dele sit tæppe med dig. Det er altså alt for lille. Ja, det er lille. Men hvordan føles det? Det er blødt. Og hvordan dufter det så? Det dufter dejligt, Flop. Er det dejligt og blødt? Det er altså ikke lige så dejligt som mit tæppe. Men det er altså rigtig blødt. Er det blødt nok til, at du kan sove med det? Yep. Men det er altså kun her i nat. Så jeg kan få mit eget tæppe tilbage i morgen. Selvfølgelig. Okay så. Bad? Yep. Pyjamas? Yep. Er Hoppeti vusset færdig? Yep. Er tænderne børstet? Yep. Har du tæppet klar? Yep. Hvad mangler vi så? En historie! Okay. Rundt om hjørnet, i
ro og mag. Er Hobbity klar til at komme i seng i dag? Historien handler om Hobbity. Lige præcis, Bing. Den handler om Hobbity og dig. Og Tøbbel. Ja, nemlig. Hej. Flop lavede en kappe til mig ud af mit tæppe, så jeg kunne sige vush sammen med Hobbity. Men så røg mit tæppe ned i toilettet og blev vådt, og så blev det ulækkert og beskidt. Så Flop var nødt til at lægge mit tæppe ind i vaskemaskinen, og det gjorde mig trist. Så Hobbity delte sin kappe med mig. Når man ikke kan kramme sit tæppe, så er det godt at finde noget andet, man kan kramme, når man skal sove. Et tæppe, det er en ting for Bing. Det er dejligt blødt. Mere. Rundt om hjørnet i ro og mag, tager Bing sig et bad i dag. Miau. Jeg er klar, Flop. Der er jo ikke noget skum i. Bare rolig, Bing. Se, vi har ikke puttet skumsæben i endnu. Det skal vi bruge skummanden til. Skumsæbe! Må jeg komme den ned i badet? Selvfølgelig. Men ikke for meget. Sådan der. Må jeg komme mere sæbe i, Flop? Ja, okay. Et enkelt tryk mere. Okay. Og så. Der skal ikke særlig meget i, Bing. Bare en lille smule skumsæbe, så kommer der masser af skum. Men hvor er boblerne henne, Flop? Du skal vente lidt endnu. Boblerne skal have tid til at vokse. Jeg elsker, når der er masser af bobler. Der kommer til at være masser af bobler, når badet er færdigt. Bare vent. Lad os børste dine tænder, mens vi venter. Okay. Ikke så meget vand, Bing. Din plaske vandhane. Her skal du se. Nå, skal jeg ikke lige tørre det her vand op, hva'? Flop. Der røg tandpaste ned på gulvet. Hvor, Bing? Nu sidder det på min fod, Flop. Mm-hmm. Ja, tandpaster kan være svært at klemme ud. Der er der ikke masser af bobler. Her skal du se. Der skal ikke så meget på. Bare en lille smule tandpasta. Der skal ikke meget på. Bare en lille smule. Lige præcis. Okay, spyt. Skyld. Ding! Yep, så er du klar. Er badet klar, Flop? Lad os lige se. Der er skum nu. Mm-hmm. Det er næsten klar. Lad os gå ud og hente et tørt og blødt håndklæde. Det her er vådt og har tandpasta på. Okay. Bing? Jeg kommer nu. Hvad siger du til det her? Må jeg ikke få min Hobbity Vush håndklæde? Må jeg, Flop? Er det det her? Fjollet Flop. Det der er gult. Mit Hobbity Vush håndklæde er rødt. Se! Er det det her? Fjollet Flop. Det er ikke det grønne. Det skal være det røde. Jeg kan godt se det. Der er det. Jeg elsker mit Hobbity Vush håndklæde. Selvfølgelig. Hobbity Vush! Så tager vi håndklædet. Sådan. Godt så. Hobbity Vush! Vush! Sæbeskum! Flop, se! Der er masser af skum! Det er virkelig stort skumbad. Hvor mange gange trykkede du på skummanden, Bing? To... Måske mange. Ja, det lyder til at være mange. Husk, at den lille bitte smule sæbe laver masser af bobler, Bing. Undskyld, Flop. Det her skal du ikke tænke på, Bing. Det betyder ingenting. Lad os se, hvor varmt det er.
Flop. Du har fået sæbeskum på hovedet. Nå, det har jeg da også. Okay, temperaturen er helt rigtig. Men der er ret meget skum. Vil du godt i, Bing? Ja. Jeg elsker sæbeskum. Okay. Jeg har alt skum i hele verden. Ja, nemlig. Skal du ikke sidde ned? Jeg kan ikke sætte mig ned. Er du okay, Bing? Yep. Der er bare meget sæbeskum. Der er meget sæbeskum. Nu har jeg fået sæbeskum på min næse. Der er alt for meget sæbeskum. Okay, kom her, kom her. Vi tager dig lige op ad badet. Her. Mange tak, Flop. Jeg har lavet alt for meget sæbeskum, Flop. Ja, der er alt for meget sæbeskum. Men hvad med, vi får noget af sæbeskummet til at forsvinde. Og så kan du hoppe i igen. Men hvordan, Flop? Ja, hvordan? Her. Hvis du holder den her over sæbeskummet, og jeg så tænder for den kolde hane. Flop! Sæbeskummet forsvinder! Ja, det kolde vand får sæbeskummet til at forsvinde. Forsvind, sæbeskum! Nu er der ikke for meget sæbeskum. Det er faktisk helt perfekt, Flop. Lige præcis. Må jeg op i badet igen? Yep. Kom så. Sådan der. Sæbeskum! Ja, nemlig. Det var godt, Ben Kanin. Hej. Flop kom et tryk fra sæbanden ned i badet. Men jeg vil have masser og masser af sæbeskum. Så jeg trykkede mange gange. Men det var altså for meget. Og sæbeskummet fyldte hele badekarret. Jeg troede, at masser af sæbeskum var dejligt. Men det var det ikke. Så flopper jeg lige ind til mængden af sæbeskum var helt perfekt. Nogle gange skal der ikke så meget til. Bare en lille smule kan være nok. Skumbad, det er en ting for Bing. Jeg elsker sæbeskum. Overnatningen. Rundt om hjørnet i ro og mag skal Coco og Bing sove sammen i dag. Nå, har I pyjamas på? Yep, yep. Har I børstet tænder? Yep. Og hvad så nu? Mere vuscheri! Hvad med godnatlejen? Den leger altid ved sengetid. Jeg leger ikke godnatleje. Jeg vuscher. Tja, alle sengetidsritualer er forskellige. Men det er meningen, at man skal blande dem, når man sover hos hinanden. Så vi kan både vusche og også lege godnatlejen. Hvad går godnatlejen ud på? Det kan jeg vise dig. Først har man brug for regnbuefemusene. Er regnbuefemusene også kommet for at sove hos Bing? Jeg kan ikke sove uden min regnbuefemus. Jeg kan ikke sove uden Hoppety. Skal de ikke hilse på hinanden? Goddag, jeg hedder Violet. Jeg er alle regnbuefemusenes dronning. Jeg elsker dem alle sammen lige højt, men jeg elsker nu alligevel hende lidt mere. Jeg hedder Hoppety. Goddag, jeg hedder Alice. Goddag. Jeg hedder Hoppety. Goddag, jeg hedder Hanne. Jeg hedder Hoppety. Jeg hedder Anne. Jeg hedder Bodil. Og jeg hedder Sky. Og jeg hedder Fern. Jeg hedder Hoppety Vush. Vent til du ser, hvad Anne kan. Man skal trykke på den her. Jeg vil lade det være en hemmelighed. Jeg viser dig det, når vi er blevet puttet. Er det dem, du har, Coco? Ja. Okay. Nu er det tid til at vusche. Vent lige et øjeblik. Vi har jo ikke leget godnatlejen endnu. Regnbuefemusene skal jo sige godnat til alt det, der er i rummet. Hvorfor? Fordi det er det, godnatlejen går ud på. Kom nu. Okay. Godnat, kommode. Godnat, kommode. Godnat, klædeskab. Godnat, klædeskab. Godnat, gardiner. Godnat, gardiner. Godnat, dør. Godnat, lampe. Godnat, tæppe. Godnat, bøger. Ja. Yeah. Godnat, alle ting herinde. Okay, så er det vusjetid. Man skal gøre sådan her. Hoppe til vush.
Hoppeti! Vush! Så, nu har vi leget godnatlejen. Yep. Og vi har vushen. Yep. Og hvad så nu? En godnatkys. Hvad med begge dele? Ja, begge dele. Ja, god idé. Du kan give det første godnatkys. Godnat, Coco. Tak, Bing. Men du skal ikke kysse mig. Du skal kysse Hoppeti og regnbuefemusene. Godnat, Hoppeti. Mwah. Så er det dig. Godnat, Hoppeti. Mwah. Så er det dig, Flop. Åh, godnat, Hoppeti. Mwah. Nu skal vi kysse regnbuefemusene. Godnat, Violet. Mwah. Så er det dig, Bing. Godnat, Violet. Mwah. Godnat, Alice. Mwah. Godnat, Hanne. Mwah. Godnat, små femus. Bing, du har ikke sagt godnat til dem hver især. Jo, jeg har. Godnat til jer hver især. Må vi så høre en historie nu? Selvfølgelig. Åh, må jeg ikke godt bede om en lille tår vand først, Flop? Jo da. Kravl de to op i sengen og ligger til rette. Så kommer jeg om et øjeblik med noget vand. Flyt dig lidt, Bing. Der er ikke nok plads til mig. Men de fødder er kolde. Du har masser af plads, Bing. Åh, min ulelamp skal tændes nu. Vent. Sluk lige lyset. Jeg skal vise dig alles helt særlige kræfter. Men jeg har brug for min ulenatlampe. Du vil elske det. Her. Du kan holde hende. Okay. Er du klar? Yep. Så se her. Jeg kan ikke lide det her. Hvad er der galt, Bing? Det er helt mørkt. Tænd lyset! Tryk på knappen! Hvorfor er der så mørkt herinde? Det var Coco, der gjorde det helt mørkt! Der skulle jo være mørkt! Hvorfor skulle det være mørkt, Flop? Tja... Jeg vil have min ulenatlampe tændt. Coco, hvad siger du til det? Men så kan man slet ikke se, hvad Anne kan. Nu er jeg med. Hvis lyset er slukket, kan man meget bedre se det. Mm. Er det okay, Bing? Okay. Men kun i et øjeblik. Okay. Hun er helt orange. Se, jeg sagde, at du vil elske det, Bing. Anne er min natlampe. Ule er min natlampe. Hun er en ule. Flop. Må begge vores natlamper være tændt? Selvfølgelig. Nå, hvem er klar til en historie? Maja! Okay. Der var en gang, hvor Hoppeti Vush mødte en femus, der hed Amber. Hej. Coco skulle sove hos mig i nat, og hun har taget en masse regnbuefemus med. Vi gjorde noget af det, jeg plejer at gøre, som er vushe, og noget af det, Coco plejer. Men Coco gjorde det helt mørkt, og jeg blev bange. Men så lyste femusen Anne rummet helt op, og begge vores natlamper kunne være tændt. Når nogen kommer hjem og sover sent, har de måske nogle andre sengetidsrutiner. Men så er det meningen, at man skal blande dem. At have folk sovende, det er en ting for Bing. Og begges natlamper kan være tændte. Musik. Rundt om hjørnet, i ro og mag, spiller Bing musik i dag. Nå, det lyder som om I gerne vil lave noget larm i dag. Jamen, okay. Flop? Ja? Vil du lige hjælpe mig med den her? Selvfølgelig, Amma. Du kan stå der. Okay. Sæt jer i en rundkreds. Ja! Yeah! Hør. Okay. Hvem er klar?
til at spille musik. Ja. Ja, det er tid til musik. Bare musik. Mig først. Hey, I larmende spektakler. Sæt jer ned på numsen. På numsen. Godt. Det var bedre. Okay. Dyk ned i kassen, Floppy. Okay. Den her er til... Bing! Se! Jeg elsker xylofon! Ja! Xylofon! Jeg kan godt lide, at den siger... Dilleling! Dilleling! Hvis du er det nu, Amma? Nej! Det er mig nu! Den her er til... Sula! En tamburin! Må jeg prøve den? Kun hvis jeg må få xylofonen. Okay. Og den her. Så er det min tur. Er til Pando. En tromme! Jeg vil også have tromme, mamma. Også mig. Så. Først er det Pandos tur. Bare rolig. Det bliver jeres tur lidt senere. Okay. Lad os spille noget musik. Ja! Hvad med det tamburinbing? Tamburindreng! Xylofonpige! Sådan, trommedreng! Okay, godt. Lad os bytte. Tak for den her. Jeg vil gerne den der. Værsgo. Okay. Tak. Det var min tur til at have et tromme. Men maracas lyder også godt, Bing. Men jeg vil have et tromme. Alle instrumenterne lyder godt, Bing. Og når vi spiller sammen, skaber vi dejlig musik. Yeah! Okay. Alle sammen. Alle sammen. Vi er ligesom et band. Ja. Okay, det lyder vidunderligt. Godt, nu er det min tur, Sula. Ikke nu, Bing. Bing. Nej, Bing. Bing, du har ødelagt den. Du skulle have ventet. Må jeg se? Undskyld, Sula. Jeg gjorde det ikke med vilje. Jeg ved godt, det var et uheld. Du gjorde det jo ikke med vilje. Kan du lave den, Amma? Nej, Sula. Vi må aflevere den tilbage til butikken, så det er slut med at tromme i dag. Bing, nu har jeg ikke nogen tromme at spille på. Du må gerne få de her. Okay. Tak, Bing. Det var sødt af dig, Bing Kanin. Okay? Ja! Yeah. Lad os spille! Ja! Ja! Nu kan vi ikke længere tromme. Er du sikker på det, Bing? Hvad med den her? Det er jo bare en kasse. Det er ikke en tromme. Er det ikke? Det er jo en tromme. Det lyder godt. Jeg har en stor kassetromme. Ja! Bum, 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 bum! Bing har fundet en kassetromme. Må jeg prøve den, Bing? Ja, alle kan spille på den. Også mig. Kom så, Amma! Jeg spiller musik med Sula og Pando, og Pando fik trommen.
men jeg ville have haft dem. Så var det Sulestur, og så skulle jeg vende igen. Og det kunne jeg ikke lide. Så jeg prøvede at tage trommen, men jeg faldt i den. Og det sagde, og så var den ødelagt. Og jeg havde det skidt med det, så jeg sagde undskyld. Men så fandt jeg en stor kassetromme, og den var stor nok til både Sule og Pando, og jeg kunne spille på den sammen. At spille på en kassetromme, det er en ting for Bing. Bum, bum, bum!